Cirkelspark nummer 1 kommer her. Er I klar til cirkelspark nummer 1? Hold så kæft! Stolt, hvad kræver det? Hold så kæft, Ulf! Jeg forsøger bare at hjælpe dig lidt. Det er utrolig koncentration, og når du står og ævler, så er det meget svært at koncentrere sig, Ulf. Cirkelspark nummer 1. Bare bliv liggende. Sådan. Hyggelig som en ninja. Er I her? Nu kommer cirkelspark nummer 2, og det er højt, så pas på kævetøj. Stolt, hvad er forskellen på cirkelspark 1 og 2? Det er jeg lige sagt, Ulf. Det er meget højere. Så det er meget stort. Det svæver godt til blod. Sådan. Ja! Ja! Koncentration. Sådan, break! Oj! Cirkelspark nummer 2. Hvad synes jeg om det? Var det jo lidt fint? Stolt, der er ikke stor opbakning omkring cirkelspark. Det er det vigtigt. Ulf, jeg fløj igennem luften som en bajonet. Ja, Ulf! Stolt, vi skal i gang med arrangementet, så det er til det ene sted, vi er noget andet, vi vil vise. Ja! Okay, vi skal noget mere, Stolt, Kast. Nu bliver det farligt. Okay, nu bliver det farligt. Jeg har taget nogle rekvisitter med. Og hvad er det for nogle rekvisitter? Det er nogle farlige rekvisitter, som jeg skal sprede tilbage. Det her, det er et eksempel på, hvad jeg har taget med. Så jeg lige holder op her. Det er en mere musikant. En meget løjet farlig æg. Må jeg lige sætte en gang? Ja. Det er en mere musikant her. Godt. Og hvad skal vi bruge det til, Stolt? Den skal vi bruge til at vise et scenarie. Og noget jeg engang selv har oplevet på min nøgne krop. Hvor stikker du af din hurtige kokosnød? Hvor løb du hen? Det var en meget hurtig kokosnød. Hvem var det? Det var Vincent Peter. Hvor løb du hen, lille Wilson? Nå, jeg tror, vi har ud til sammen med den her. Okay. Prøv en gang at forklare. Nu skal du tage på. Ja. Det er godt. Prøv at forklare for dig, hvad er det, vi skal se? Vi befinder os i Vietnam jungle, anno 1968. De lodne lægemusikanter komponerer og spiller på bongotrummer og er meget lodne og farlige. Faktisk. Ja, jeg hjælper det der. Faktisk er de meget farlige. Ja, det er. Og Trolf, han er helt alene ude i junglen. Helt alene. Prøv at gøre det. Jeg er ikke bange. Nej, jeg fortæller lige før, hvad der sker. Vi befinder os i Vietnams jungle anno 1968. Hold så kæft! Her er en landsby, hvor der bor en masse nærmusikanter. Og så jeg tror, de skal præsentere, hvilke nærmusikanter, der er tale om. Der er 5 i alt. Ja. De har blandt andet Cindy Kukubugaloo. Den Samson. Eddie Murphy. Og det er sådan en del af mor. Og så er Vincent G. Petersen hele tiden løber væk. Nej, Vincent. Hjælp til folk. De bor i Vietnams jungle. Ja. I en landsby. Ja, Gud. Og den skal du angribe og tilgøre. Ja. Og det vil så gerne vise jer, hvad man gør. Er I klar til det? Skal der gå i til? Det er meget farligt ude i junglen. Godt, jeg tror, du skal helt derovre snige. Helt dernede fra. Så du kommer ind i Det er junglen. meget farligt, børn. Sådan der her ødelægger man en mere landsby i Vietnams jungle. Helt stille. Som en ninja. Jeg tror lige hernede. Junglen. Lister doldsatsen. Helt stille. De farlige vietkonger gemmer sig på skatten. Sammen med klæberfrøer med bazooka. Men Dolf kender ikke til folk. Han læser sig bare frem. Helt stille. Så lige pludselig så hører jeg noget i landsbyen, hvor de farlige al-Qaida-medlemmer de bor. Og så går Dolf til angreb. Og hvor er I? Nelson Mandela! Bror! Sådan! Og det er faktisk startskuddet på vores arrangement her i dag. Det er, at vi er her, og vi sælger vores bøger, vores nye bog, Rune Bungentaler, under en film nummer 3. Og den serverer vi af tegner, og vi ser også en del af andre ting og sager. Og alle, der køber noget, får lov til at tage et foto
godt. Og Ja. ligesom det, der sker. Det er ligesom det, der sker røvhuller. Og jeg vil lige sige en ting, det er, at selvom mange gerne